Og velkommen til Hvidt. I dag skal vi kigge på vores pastamaker, som kan lave frisk pasta på 15 minutter. Og så er den der helt uden at bruge hele dit køkken til at tørre pasta i. Inden du går i gang med at lave din pasta, så er det en god idé at finde dit mel frem, de tørrede krydderier du ønsker at putte i, eventuelt noget spinatjuice eller rødbedesaft. Vi plejer at beregne omkring 100 gram mel per person, og det er, at vi snakker hjemmelavet pasta. Maskinen her, den kan have op til 600 gram mel, som den laver om til pasta. Maskinen har 8 programmer. 6 af dem er automatiske programmer, hvor den bruger den indbyggede vægt, som du har i maskinen, og vandtanken, som sidder på maskinen. Hvis du bruger de 2 manuelle programmer, så kan du selv påfylde væske i form af rødbedejuice, spinatjuice. Du kan også bruge tørrede krydderier, hvis du har lyst til det. Og der skal du bare være opmærksom på konsistensen af dejen, når det er, du er ude i de manuelle programmer. Og ellers så kan du kigge i manualen. Der står det også, hvor meget du skal bruge. Når du bruger de automatiske programmer i maskinen, så har vægten, den går i standby mode efter 2 minutter, hvis det er, at den ikke bliver brugt. Hvis du er ude for, at den går i standby mode, så kan du altid bare lige tage låget af, vandtanken af, og så lige hælde mel tilbage ned i skålen, hvis den er gået i standby mode. Når du sætter maskinen i stikkontakten, så skal du bare holde standby-moden nede, så tænder den. Så vælger vi det automatiske program, vi ønsker at køre. Låget af. Husk at nulstille vægten, inden du påfylder dit mel. Mens du laver pastaen, så tørrer maskinen automatisk din pasta, når det kommer ud igennem pastamakeren. Og du kan gemme det helt op til 3 dage i køleskabet, efter du er færdig med at lave det, hvis der skulle være for meget. Pastamaskinen er let at rengøre. Låget og skålen kan gå i opvaskemaskinen. For længere holdbarhedstid, så vask det op i hånden. Der følger også en lille børste med, som gør det nemt at udstikke pastaen af formen.